Velkommen til tredje afdeling af julekalenderen på Spøttrup Ugeavis. I år skal vi holde jul på arkivet, hvor museumsleder Ib Svenningsen her i juletiden har noget utraditionel og til tider drillesyg hjælper, nemlig arkivnissen Arkibas. Han ved, hvor alting er og hvilke historier vi skal have fortalt. Og gevinster er der også på spil. Hver uge kan du vinde julegodter, hvis du kan svare på tre spørgsmål, du finder i ugens avis. Vi ønsker jer alle en arkivrigtig jul. Jamen, her var den jo. Her var Tim på nissen fra Timsgård. Og som man kan se, så er Timsgård Spøttrup. Der har vi billeder fra Spøttrup, så det er den historie. Og den historie, jeg vil fortælle, det er nissen på Spøttrup, som hedder Tim. Og det er ham, den her lov handler om. Ja, men lige siden jeg har været dreng, der har jeg været betaget af nisser. Og jeg har altid været betaget af den historie om de der underjordiske nisser og trolde og alfer og elver folk. Og især elsker jeg nissen, kan jeg huske, da jeg var helt lille. Fordi nissen, han havde den egenskab, at han tit flyttede ud på gårdene. Og derude på gårdene, der blev han kaldt gårdnissen eller gårdboen eller bare for nissen. Men hvis man behandlede nissen ordentligt, ja, så hjalp nissen til, at det gik godt på gården. Og hvis man ikke behandlede den, så kunne han blive noget så arg og hissig, at han ødelagde det hele. Så man skulle være gode venner med nissen. Og den der idé om, at nissen han kunne tale med alle dyrene, dem har jeg altid været fascineret af. Og i mit voksenliv her senere, hver gang jeg kom til et af de nordiske lande, ja, så har jeg samlet på nisser og købt nisser deroppe. Og her kan I se en samling af nisser fra de nordiske lande. Den deroppe, den er fra Finland. Og der kan I se, at nissen han havde en egenskab også med, at han legede med dyrene og havde det sjovt med dyrene. Og den der, den er fra Danmark, hvor han danser med grisen, fordi han holdt fest med dyrene. Og han kunne forstå deres sprog, han kunne tale med katten, han kunne tale med musen, han kunne tale med rotterne, og han kunne tale med alle dyrene. Den her, den er fra Sverige, og den der, den er fra Island, og der er en, der rider på en får, fordi han tror på, at han kan få fåren til at give mælk, og som vinteren, der ved til. Og den her, den er op fra Nordkap. Og det er jo den rigtige nisse, for I kan se, at hvis man behandler nissen ordentligt, og man gav ham risengrød med smør i og en kande øl, ja, så var nissen venligsindet, og så hjalp han menneskerne. Og den der nisse, den vil jeg fortælle en historie om, fordi jeg vil nemlig fortælle en historie om nissen på Spøttrup. Og nissen på Spøttrup, han hed Tim. Og nissen på Spøttrup, han har været der lige siden Spøttrup blev bygget. Og der er sådan en pragtfuld bog her, der hedder Nissen fra Timsgården, der er skrevet af Ibs Bang Olsen. Og der er der nogle herlige tegninger inde i om nissen, der boede på Timsgården. Og den nisse, der boede på Timsgården, han hed Tim, og det var derfor, at gården hed Timsgården. Men i virkeligheden, så var Timsgården slet ikke Timsgården, det var Spøttrup, siger han Ibs Bang Olsen. Og han fortæller om, at den første herremand, der så ifølge Ibs Bang Olsen byggede Spøttrup, og det var det nu ikke, det var bisperne, men den første herremand, der byggede Spøttrup dernede, ja, han lærte den helt derude i Vestjylland. Og han lærte den helt tæt på en sø. Og det var bare for at vise, hvor rig han var, fordi han kunne godt bygge sådan en del længere ind i landet, men nu du bygger den herude, så kostede den jo lidt mere, og derfor var han en mægtig rig, den her mand, der byggede den. Og den her mand, der byggede Spøttrup, ifølge Ibs Bang Olsen, ja, han var så rig, at han turde sige pyt til kongen, hvis kongen han kørte forbi. Og det gik rigtig godt på Spøttrup. Der var velstand på Spøttrup, der var hestene, de var strilede godt at spise, køerne gav godt med mælk, der var fede grise, og der var høns, der var æg, og der var rigdom dernede. Hermann, han troede, det var ham, og så lavede fuglen, fordi han troede, at han var simpelthen så dygtig, det var ham, der var det. Men i virkeligheden, så var det slet ikke ham. Det var Tim, det var nissen. For den nisse dernede, det var en af de dygtigste nisser i hele landet. Og den nisse, den havde den egenskab, at den kunne trylle. Den kunne gøre sig selv lille. Den kunne gøre sig selv stor. Og den havde også den egenskab, at hvis man ikke troede på ham, så kunne man ikke se den.
Men lige så snart han tog hatten af, og det gjorde han aldrig næsten, men når han tog hatten af, så kunne man også se den. Den der nisse, den sørger for, at alt gik godt på Timsgården. Sådan der, så skulle de på Timsgården have en ny karl. Og Søren havde søgt den plads, og han kom der sent om aftenen ned til det, og han gik hen til ladefoden, og han sagde, jeg er den nye karl. Og så sagde ladefoden, det er en elendig dag, du kommer. Den dag, der har vi gæster på hele slottet hernede, så du kan ikke få nogen steder at sove. Men vi har dog et lille kammer oppe i tårnet, det der runde tårn, der står inde i Smøtrup. Deroppe, op på loftet, deroppe bor der en nisse. Jeg tror nu ikke på ham, men kokkepigen, hun tror på ham, og hun giver ham grød hver dag, og hun giver ham smør i, og hun giver ham øl. Og, men de siger, at han er så ærehissig, at han banker alle folk, hvis ikke de opfører sig ordentligt. Og han kan endda finde på at smide dem ud af vinduet, hvis det går revegalt dernede til. Der kan du få lov at sove op, hvis du tør, sagde han, men tag dig i agt. Men Søren sagde, jeg kender nisser godt, og jeg er gode venner med nisserne, så jeg tør godt at kravle derop til nissen. Han gik op af vindeltrappen op til den der kammer og låste sig ind, og så lagde han sig til at sove på gulvet. Inden han lagde sig til at sove, så tog han hans langbukser af, og han havde fået sådan nogle langbukser, der var læderbukser, og de var syet af skrædderen i Ringkøbing, og de var syet med skræddertråd, så de var enormt stærke, de her læderbukser. Dem lagde han på stolen, og så lagde han sig til at sove. Så om natten, der kl. 12, da det uret slog nede på Smøtrup dernede, ja, så hørte han godt, at lemmen nede i gården blev lukket op, og han hørte en lille stemme, og han hørte nogen, der gik op af vindeltrappen. Og pludselig, så kunne han se, at der sad en lille mand, der var ikke meget større end en kat, og han sad op på ryggen af en stol. Og deroppe på ryggen af en stol, der sad han og kiggede på de her læderbukser, der lå der på hans stol. Og han tænkte, hvad kan de bruges til? Kan de bruges til en hat, eller kan de bruges til en hue, eller kan de bruges til en kyse? Og han tog det på hovedet, nej, det kunne de ikke bruges til. Og så var det så Søren jo, og Søren han sagde, jamen det er bukser, kender du ikke sådan nogle læderbukser? Nej, det gjorde Nissen ikke. Han kendte ikke læderbukser i hvert fald. Og så sagde han, hvordan skal sådan nogen bruges? Og Nissen, han var jo enormt nysgerrig, så han tænkte, det vil jeg godt prøve, de bukser. Så han tog bukserne på, og han sagde, at man stikker benene ned i den ene, og benene ned i den anden, og så bruger man livremmen, og så har man bukserne på. Og så sagde Nissen, må jeg prøve det? Og så sagde Søren, det kan du godt, sagde han. Og Nissen, han var ivrig, han sprang derop fra stolryggen ned i bukserne, benene, de passer lige i bukserbenene dernede til. Og da han så var kommet derned, så var han jo sunket helt ned i bukserne, for han var jo ikke større end en kat. Så Søren han tog omgående livremmen, og den spændte han for op for oven, så at nissen ikke kunne komme ud. Nissen han var jo fanget, og han var arg, han var rasende, og han for rundt ligesom en kat i de der bukser, ind i værelset, rundt og rundt og rundt og rundt og arg. Og så sagde Søren, nu skal vi to lave en aftale. Aldrig, sagde han nissen, han blev ved med at fare rundt i det værelse. Men til sidst blev han jo træt, og så sagde han, okay, så laver vi en aftale. Så sagde Søren, vi laver den aftale, at hver eneste dag, så får du god grød, du får god smør, og du får en kat øl. Det er fint, sagde nissen. Sådan en aftale vil jeg grusomt gerne lave. Det er super. Vi laver også en aftale om, at hver dag, så skal jeg sove heroppe i dit kammer. Men jeg sover på gulvet, og du sover på din seng. Fint, sagde nissen. Jeg havde også sove på gulvet, så den aftale laver vi. Og så sagde Søren, vi skal også lave den aftale, at hver gang jeg fløjter, så kommer du og hjælper mig med det, jeg vil. Okay, ikke andet, sagde nissen. Det er fint, vi laver den aftale. De laver en aftale. Næste dag, så skulle ladefoden, han skulle have fat i, eller han sagde til Søren, vi skal have pløjet den der kæmpe mark, der ligger østen for herregården. Vi skal have den pløjet. Tag nu 8 plove og 8 spand heste og gå ud og sammen med 8 kalder derud og pløj den mark. Og hvis I er heldige, så kan I jo blive færdige til nattetid. Se, Søren han sagde, det kan jeg gøre selv, sagde han. Jeg kan selv pløje den mark. Aldrig, sagde han det her mand. Så sagde Søren, jeg vil give mig nu 2 plove og 2 spand heste, så skal jeg pløje marken. Søren han fik de der 2 spand heste, en der var broget og en der var sort spand, og så spændte han dem for ploven, og så satte han plovene klar. Og så fløjte han, og så kom nissen.
Men alle herremanden var jo gået op, for han ville se den skøre karl, der troede, han kunne selv klare det her. Og alle karlene, de var kommet op, men de kunne ikke se Nissen, for det var der kun Søren, der kunne, for han troede rigtigt på ham, så han kunne se ham, men de andre kunne ikke. Så sagde Nissen, jeg kan pløje med de brogede, og du tager de sorte. Det er i orden, sagde Søren. Nissen, han sprang op på ryggen af den der hest der, der kom med den brogede, og så sagde han, så den der hest, den ville stejle, og den ville slå ham af, for den kunne godt mærke, at der sad noget på den, men den kunne ikke se ham. Så den hoppede op hesten, men Nissen den sagde, jeg er fra Mors, og jeg med min far, han kunne køre med køer og med hors, sagde han. Så jeg skal nok ordne den hest. Og så fløj han ned og tog fat ind i næsen på hesten, og hvis der er nogle steder, hesten der er ømskinde, så er det ind i næsen. Så den blev jo efterhånden tabt. Så gjorde Tim det, at han tryllede sig lille, og så kravlede han ind i ørerne på hesten, og så sagde han, nu gør du, hvad jeg siger, ellers tager jeg i næsen på dig igen. Og det gjorde de. Og de begyndte at pløje. Og hver eneste gang, de kom forbi hinanden, så Søren med de sorte fra den ene side, og Nissen med de brogede fra den anden side, så sagde Søren, hej Tim, og Tim han sagde, hej Søren, og de der kærle, de sagde, han er splittosset, han snakker med hestene, og hvordan kan det gå til, at hestene kan pløje? Men det kunne de. Og da de så blev færdige, så kom herremanden og sagde, det har jeg aldrig set, aldrig nogensinde. Vi plejer at bruge 8 spand heste til det her, og nu kan vi altså gøre det med 2. Hvordan kan det dog lade sig gøre, sagde han. Men Søren han sagde jo ingenting, og så sagde herremanden, hvad skal du have i løn? Jamen, jeg skal bare have en af de hestepærer, der ligger der bagved i løn, for det havde Tim nemlig visket i øret på Søren, tag en hestepærer, en af dem. Og så sagde herremanden, du må få dem alle sammen, men Tim sagde jo, kun have en. Og så tog han en hestepærer, og der havde han en nissehue, og der kom han den der ned i, og så gik de hjem. Om aftenen, da Søren og Tim mødtes op på det lille kammer, så kom Tim slæven op ad trappen derned til. Og han havde i den her hestepære, troede han, i den der hat. Men da han så hældte hestepæren ud, så var hestepæren ved det rene guld. Og det betød jo, at Søren var ved at blive en holdemand. Tim, han bor stadigvæk på Spøtrup. Fordi Søren og hans familie er jo døde for længe, længe siden. Og så nisser, de bliver mange hundrede år. Så det kan jo være, at han er flyttet ned på Spøtrup igen. Og hvis I nu kommer ned til Spøtrup, så kan det jo være, hvis I kigger efter og tror nok på næsten, så kan det jo være, at I kan få øje på Tim op i det runde tårn dernede i Spøtrup. Se, det var jo den næste historie.